Blomkål. Blomkål er jo også her, hvor vi egentlig spiser frugtlegemet. Men både de her hvide, vi kender, og bladene og stokken kan spises. Normalt så vil man spise blomkål som dampet, men blomkål virker rigtig godt både dampet, stegt og råt. Hvis man skal stege det, så skal man nok skære det ud i buketter, og så stege det på skærefladen på en varm pande. Dampet, så kan man komme derop i en lille gryde med lidt vand og lidt olie og lidt havsalt og dampe det. Men man kan også lave det råt. Og måden, hvis man skal lave det råt, det er egentlig at tage det yderste af stokken af. Så skærer vi kålet ned i midten. Så kan man se, hvis der er nogle store blade, der ikke er så kønne, så kan man tage dem af. Så tager vi lidt af stokken ud. Det behøves man strengt taget ikke, men det ser fint ud. Og så gælder det om, når man skal spise noget råt, at det ikke er skåret alt for stort. Så man kan enten, hvis man har det, tage sådan en mandolinjern, men man kan også sagtens skære det i hånden. Så læg det op forsigtigt og skær nogle fine skiver. Man kan også lave det på et rivejern. Jeg har så lavet en dressing her med bare lidt olivenolie, lidt skalotteløg og lidt havsalt og peber. Kommer lidt citronsaft i også, der er også citronskal i. Så kommer vi i alle vores grøntsager her, og vi i vores små rå blomkål. Og så kan man sige, hvordan skal sådan noget smage, og hvordan skal det smage til? Jamen jeg vil sige, sørg for at lave den lidt i god tid, så inden man begynder at stege sit kød, eller koge sine kartofler, eller hvad man ellers skal, så vend den her sammen. Så lad den stå og trække de her et kvarter 20 minutter, indtil man skal spise. Og så vend den sammen en gang til. Og så få den smagt til. Så få lidt blade op og stå her. Så tager vi lige lidt ekstra små løg til den. Og så er man faktisk på meget få minutter lavet en skøn rå salat af blomkål med skalotteløg, havsalt, olivenolie og lidt grønne blade i. Velbekomme.